Videnskabsteori er en filosofisk disciplin, der handler om at studere videnskabernes metoder, normer og baggrund. Blandt de største og mest kendte videnskabsteoretikere fra 1900-tallet finder vi Karl R. Popper. Popper var østrigsk videnskabsfilosof og grundlagde falsifikationismen. Modsat de logiske positivister, der sagde, at videnskabelig teori skulle kunne verificere, det vil sige, at man skal kunne bekræfte den igennem observation, forsvarede Popper et falsifikationistisk standpunkt. Reference Wikipedia. Popper mente, at den videnskabelige teori skulle formuleres således, at den kunne modsiges af mulige iagttagelser. Lidt efter Popper kommer Kuhn. Kuhn mente, at videnskaben udvikler sig i paradigmer eller i revolutioner. Men hvad er videnskabsteori egentlig? Ifølge Jacobsen, Rasmussen og Nedergaard udforsker videnskaben virkeligheden, og bestemte videnskaber udforsker bestemte domæner af virkeligheden. Et af de domæner er f.eks. den humanistiske videnskabsteori, som drejer sig... Men hvad er videnskabsteori egentlig? Ifølge Jacobsen, Rasmussen og Nedergaard udforsker videnskaben virkeligheden, og bestemte videnskaber udforsker bestemte domæner af virkeligheden. Et af de domæner er f.eks. den humanistiske videnskabsteori, som drejer sig om mennesker som subjekter, individer, det vil sige tænkende, følende, handlende og kommunikerende væsen eller væsener. Et andet domæne er den samfundsvidenskabelige videnskabsteori, som også beskæftiger sig med menneskeskabte sammenhæng og fællesskaber. Videnskabsteori bliver relevant i forhold til studier af menneskers arbejdsliv, da det gør det muligt at se, hvordan individer gennem arbejdslivet konstruerer deres identitet og indgår i arbejdssammenhængen. Videnskabsteori bliver relevant for os som studerende, fordi at det igennem videnskabsteorien bliver muligt at anskue et projekt på en bestemt måde. Derudover er det relevant at beskæftige sig med videnskabsteori, fordi det leder til nogle refleksioner over metoder, begrebs- og teoridannelse samt forskningsstrategi, som finder sted. Ja. Hvilke begreber og spørgsmål finder I centrale i arbejdslivsstudiers videnskabsteori? Inden for videnskabsteori er der centrale begreber. Begreberne, som vi finder mest relevante, er ontologien og epistemologien. Ontologien betyder læren om verden, oversat til normalsprog, men undersøger det, der eksisterer, og hvordan det eksisterer. Det andet begreb, epistemologi, betyder læren om erkendelse og viden, oversat til normalsprog. Hvad er menneskelig viden og erkendelse? Nu møder vi Peter. Peter spørger professoren, hvordan er verden skabt? Professoren svarer, det kommer an på, hvilken videnskabsteoretisk retning du vælger, Peter. Peter spørger igen, men hvordan ved jeg så meget? Hvad er menneskelig viden? Professoren svarer, det er svært at svare på, Peter. Ja, det er det nemlig. Disse to spørgsmål, Peter stiller, er centrale spørgsmål i videnskabsteori, og dette vil vi komme ind på senere. Nu skal vi tilbage til epistemologien og ontologien. Disse to niveauers anvendelse er selvfølgelig afhængig af, hvilken videnskabsteoretisk retning man arbejder med. Nu sidder I sikkert og tænker, ja, hvad fanden skal vi bruge det lort til? Epistemologien og ontologien er vigtige begreber at beskæftige sig med, da epistemologien beskæftiger sig med, hvorvidt vi kan opnå viden om verden. Ontologien er central, da den beskæftiger sig med det overordnede genstandsområde og erkendelsesteori. Begge begreber er vigtige, da de beskæftiger sig med henholdsvis viden og verdensopfattelse, og vi mener derfor, at de er udadskillelige. Ja,
Man kan faktisk kalde den lidt en kærlighedshistorie. Tilbage til de vigtige spørgsmål inden for videnskabsteori. Question. Hvad er et menneske og menneskesyn? Handler mennesket rationelt, og hvad driver mennesket til at handle, som det gør? Hvordan er verden skabt? Er den skabt af vores erkendelse af den, eller er verden der først, når vi erkender den? Nu skal vi tilbage til, hvordan videnskabsteori har påvirket vores projekter. Inden for arbejdslivsstudier har vi for eksempel arbejdet med køn i folkeskolen. Her spillede videnskabsteorien en meget stor rolle, da det var en central del af projektet at finde ud af, hvordan 4 lærere i folkeskolen gjorde deres køn, og hvordan dette påvirkede deres arbejde som lærer i specifikke fag. Dette perspektiv hang sammen med, at socialkonstruktivismen arbejder med, at køn ikke er noget essentialistisk, men noget socialt konstrueret. Oversat til normalsprog. Køn er ikke noget, man er, men noget, man gør. Altså, det er ikke noget, der er naturgivet. I det tidligere projekt skulle vi også tage stilling til, hvilken gren inden for socialkonstruktivisme vi ønskede at arbejde med. Da det både er en erkendelsesteoretisk konstruktivisme og en ontologisk konstruktivisme. Forskellen mellem disse 2 typer socialkonstruktivisme er, at den erkendelsesteoretiske nøjes med at erkende, at videnskabelig, samfundsmæssig og menneskelig viden er konstrueret og dermed ikke endegyldig, men kan forandres med tiden. Den ontologiske opfattelse er mere radikal og bygger på, at selve virkeligheden bestemmes af erkendelsen. Oversat til normalsprog. Det vil sige, at for den radikale socialkonstruktivisme eksisterer virkeligheden ikke før vi erkender den. I projektet om køn tilsluttede vi os en erkendelsesteoretiske variant, da det ikke er verden som sådan, som er socialt konstrueret, men det er vores forståelse af den, som er en konstruktion. Og det er her, at begreberne ontologi og epistemologi bliver centralt, da det er vigtigt at finde ud af, om man tror på, at selve virkeligheden bestemmes af erkendelsen, eller at den videnskabelige, samfundsmæssige og menneskelige viden er konstrueret. Det leder os videre til spørgsmålet om. Og nu til det sidste spørgsmål i vores lille video. Hvilke forhold og projektelementer har videnskabsteoretiske dispositioner indvirkning på, og hvilke forhold og projektelementer kan modsat tænkes at indvirke på vores videnskabsteoretiske dispositioner? De videnskabsteoretiske dispositioner har indvirkning på, hvordan man ser verden, hvilke briller man tager på, når man tænker sit projekt. Videnskabsteorien har derfor stor indvirkning på vores projekter på RUC, fordi den bestemmer, hvilke teoretiske perspektiver og hvilke metoder man anvender i projektet. I forhold til projektet om køn i arbejdet, som tidligere nævnt, bliver det relevant at se på, om køn er noget essentialistisk eller anti-essentialistisk. Hvis man mener, at kønnet er anti-essentialistisk, vil socialkonstruktivismen være ideel at anvende. Da man her mener, at køn ikke er noget, man er, altså naturgivet, men køn er noget, man gør og skabes i interaktion med andre. Det vil sige, fødes man som en dreng eller pige, eller bare som et menneske, hvor kønnet er noget, man gør og forhandles hele livet. Her bliver videnskabsteorien et fundament for projektet, fordi det er gennemgående i metoden og teorivalget i projektet. På den ene side hjælper videnskabsteorien os med at forme en mening om køn, men på den anden side kan man også have en negativ indvirkning, da den bliver en sovepude, men på den måde, at man tænker det, andre før har tænkt, og ikke selv finder på noget nyt. I sit arbejde med projektet kan man komme ud for at opleve, at man finder frem til nogle informationer, der giver anledning til genovervejelse af videnskabsteorien. Måske skulle man have gjort brug af noget andet, en anden tilgang, der kunne have frembragt nogle andre resultater. Og vi vil gerne sige tak til Amanda Kongsgaard, Eva Bælter, Martine Jacobsen,
og Simone Freundlich.